Jeg er lige kommet ud af Vridsløs Lille, hører i porten, og jeg synes, det var helt fantastisk. Det var så sindssygt gennemført, og jeg er helt utrolig glad for, at jeg gjorde det. Jeg har ikke måttet filme det, så det bedste, jeg kan gøre, det er at give min ærlige review af det, og virkelig anbefale at købe en billet til det, hvis der stadigvæk er nogen. Seriøst, det var fantastisk. Det var så sindssygt gennemført. Det er noget af det mest gennemførte horror, jeg nogensinde har prøvet, og jeg synes, det er så fucking fedt. Jeg er virkelig glad for det her. Altså, jeg ved, jeg elsker sådan nogle horror-ting. Jeg er virkelig en sucker for sådan noget her. Hvis I kender noget, så endelig sig det til mig, fordi jeg er seriøst kæmpe fan. Jeg elsker alt, hvad der sådan kan give mig et fedt kick. Det der, hvor du bare skriger af sådan frygt og fryd, den der fantastiske blanding. Hvis du hører fra en, så ved du præcis, hvad jeg mener. Jeg elsker det seriøst. Det er så fedt. Det er utroligt gennemført. Jeg gik sammen med Toren, der jeg ikke kendte. Jeg synes, det var rigtig fedt at gå 3 sammen. Det var et fint antal. Jeg har været i andre horror houses, hvor man bare går på sådan en række. Her der er du inde i fængslet. Og alle skuespillerne, de gør det helt fantastisk. De lever så helt ekstremt meget ind i det. Jeg kan ikke pege på, hvem der gjorde det bedst. De gør det alle sammen sindssygt godt. Altså, facebetjenten, det var virkelig godt. Wow. Alle sammen. Helt fantastisk. Altså, de var også noget, det hedder jeg velhavbetjent eller fru-betjent, og vi har været nede på gulvet og alt muligt. Det var fucking vildt. Fantastisk. Jeg er så glad for det her. Jeg synes, det var helt vildt. Det var også ret interessant at besøge et sted, jeg aldrig har besøgt før. Jeg har af god grund aldrig været i fængsel. Jeg har kun været på besøg på museet, som handler om at være i fængsel. Jeg kunne også virkelig godt tænke mig at besøge fængslet i Horsens. Og så skal jeg 100% også hen til Dystopia i Vejle. Jeg ved godt, der er fucking langt. Men hvad fanden, jeg har taget til den anden ende af landet. For folkemøde og spejder og hvad end jeg ellers har lyst til. Næste weekend, så tager jeg til den anden ende af landet igen, fordi jeg vil til maritime dage. Det, I kan høre her, det er faktisk en del af det. Det er nogen, der løber efter en med en motorsav. Så det skal altså bare. Altså, det er helt vildt. Altså, vi mødte fængselsbetjente, vi mødte indsatte fanger. Deres make-up var virkelig vildt. De havde sådan nogle vilde øjne, de havde sådan nogle kontaktlinser i, så sådan... De så helt vildt ud. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal beskrive det mere. Sådan, du kan godt se, at det her det er ikke et normalt menneskeøje. Altså sådan, ligesom I kan se på mine øjne, så havde de sådan nogle sindssyge kontaktlinser i, hvor man bare sådan, det er ikke et normalt menneskeøje, og de gik virkelig meget op i det. Der var sådan fængselspræst, og de der fængselsbetjente, altså vi fik sådan nogle hætter over hovedet, sådan, nogle af dem kunne man kun lige se ud af øjnene. Seriøst, fordi jeg har fået at vide, at engang så var det sådan, at det var i fængsel. Du blev ført til kirke, og det var det. Og så var du bare on your own. Så det er ret vildt. Du så ikke de andre. Du kunne heller ikke tale med de andre. De blev virkelig characters. Og der var en hel del characters faktisk. Der var flere fængselsbetjente. Der var en fængselspræst. Der var flere indsatte. Der var også en klaverjant. Jeg er så glad for, at jeg gjorde det. Og jeg kan virkelig godt anbefale det her, fordi jeg gjorde det fedt. Og jeg må være lidt mere rystet det her, fordi jeg har ikke min stabilisator med, den ligger derhjemme. Jeg vil ikke have en for stor taske med, fordi jeg vidste ikke så meget om det her. Sindssygt fedt, hvad gør det? Vridsløs Lille. Det var fængsel. Porten her er et perfekt sted til det her. Vi har seriøst været inde i de gamle celler, og sådan alt var væk, undtagen håndvaske. Men hørte også bare den der fængselsdør bare smække. Bang! Og altså, det var så realistisk. Der kom også nogle skrig. Mest af alt er jeg bare blown away. Jeg har valgt skræmmende. De har også en tens, og jeg sådan spurgte dem lidt, hvad forskellen på skræmmende og intens er. Historien er præcis den samme. De tager bare mere fat, og de tager fat her. De er ikke bange for at røre dig. De er ikke bange for at gå helt tæt på dig. Og det synes jeg er fedt. Altså, de skal opleve det her. Det er helt fantastisk. Jeg er så glad for at købe billetten. Det var alle pengene værd. Jeg har givet 200 eller andet for det, og det var alle de 200 værd og mere. Fordi hold kæft, hvor var det fedt. Jeg er så glad for det her. Nu skal jeg hen til Dan, og det bliver super hyggeligt.